Hej og velkommen til min film. Her vil jeg demonstrere, hvorledes vi kan bruge Grasshopper og Gecko og Galapagos og Ecotech i et samarbejde. Vi starter her med platform Rhinoceros. Det her program skal sådan set ikke, det er kun platform vi skal benytte her. Så har vi sådan set ikke behov for at have software, det koster ellers lidt. Men vi skal sådan set kun bruge et plugin, som hedder Grasshopper, som er blevet udviklet selvstændigt og er gratis, og det bliver det nok ved med at være. Herinde der skal vi ind og bruge et nyt plugin, der er kommet, der hedder Gecko, som er også lavet selvstændigt, og det arbejder sammen med Ecotech. Herinde der kan vi simpelthen bruge stort set alle de ting, som vi kan i Ecotech, og vi kan også hive ting ind fra Ecotech tilbage igen i Grasshopper og benytte på alle mulige måder, som vi har lyst til. Jeg har forberedt en lille testmodel, som ser sådan her ud. Her har vi defineret en boks i Grasshopper. Grasshopper er et parametrisk 3D plugin program, hvor vi definerer ting ud fra parametre. Altså her har vi XY størrelsen, hvor højden skal være boksen. Og så har vi simpelthen herhenaf. Herhen har vi linket over til Ecotech, og vi kan starte med, og den starter simpelthen bare Ecotech op. Og hernede har vi det mesh, vi skal have over til Ecotech. Så hvis vi sætter true på den, så begynder vi simpelthen med vores export over til Ecotech. Herinde har vi simpelthen både defineret, hvad der skal være væg, og vi kan definere materialen hernede. Hvad der er væg, hvad der er glas, og vi får inputtet tilbage, og vi får så lavet det mesh her på den farveskala, som vi har i Ecotech. Herinde der får vi alle de ting tilbage, som vi sådan set har lyst til, eller har behov for. Hvis vi går ned og ser her, så har vi alle dagslysfaktorerne på de givne meshflader. Og vi har en maksimum 30 og en minimum på 4. Hvis vi nu så siger, jamen vi vil gerne prøve at finde ud af, hvorledes vores facade skal se ud, således vi kan få, at den minimum dagslysfaktor vi har, den bliver højst, så høj som hovedet muligt. Så er der kommet et evolutionssoftware til Grasshopper, som hedder Galapagos. Og her benytter vi den minimumsværdi fra før på 4, og kører ind som, jamen det er det mål, vi skal forøge. Og det vil sige maximize herinde. Og den linker vi så op og siger, jamen den skal arbejde med, hvad for nogle slider skal den arbejde med. Vi har i det her model, der har vi kun én sliders, og det er en random seeder. Og der kan man sige, jamen i det her, normalt så vil man sætte op på en anden måde, men i det her ikke, så nytter vi lige på den her måde. Den her, det giver et tilfældigt tal, som genererer et tilfældigt output, som giver vores en tilfældig facade. Så hvis vi prøver at rykke på den her, rykker op på 24, 5, 6, så kan vi se, hvordan den ændrer sig, og hvordan gør det i Ecotech. Og som sådan, så genererer den sådan til bare tilfældige facader. Det kan man sige, nej, vi kan prøve at starte den, så kan vi se, hvordan det går. Vi skal finde maksimum, og det her, det er, hvordan, hvad for værdier skal vi have, hvordan det ledes. Det er ikke så nødvendigt, at vi kun arbejder med en sliders. Vi går herind og siger, vi skal vise, hvad den gør, og så siger vi start solver. Så begynder vi at prøve de her værdier af. Men det, jeg prøvede på at forklare før, det er, at normalt, så vil man lægge Galapagos op til mange sliders, 10 sliders for eksempel. Og så det, den skal arbejde ud på, det er at finde den værdi mellem alle de her sliders, der giver enten det maksimale eller det minimale værdi af det, man ønsker. Her hvor det bare er én sliders, der kan køre fra 0 til 100, så er det ikke så meget, den kan spille på. Og de værdier, den har fundet, altså den arbejder hele tiden på de foregående værdier. Når de værdier, de er randoms, så kan den ikke finde ud af at arbejde sig hen i en retning. Fordi hver gang den tager en værdi, der ligger tæt på den anden værdi, jamen så vil resultatet være helt anderledes. Så derfor så vil det ikke give så meget mening i det her eksempel.
Men du kan også, som sagt, så kan du også hive alle mulige andre ting. Du kan også hive solbanen og sollys ind i tilbage fra Ecotech, fra deres weatherfile ind i Grasshopper. Og så kan du arbejde med den vektor, du har fra solen, og så ned på din flade, og så kan du simpelthen se, hvor mange hvor stor flade solen den rammer ind på. Nu vil vi se, om der sker noget her. Den arbejder. Og vi kan så se her, hvordan den hvordan den kører alle de her forskellige lysanalyser igennem og igen. Men den ligger mellem 1, 2, 3. Jeg tror, det er maksimalt lige bliver 4, vi får. Det kører sådan set. Man kan sige, at den her model, den kører rimelig hurtigt, fordi den ikke har behov. Den kun ændrer materialetyper. Hvis man skal ændre mesh, altså det vil sige, hvis jeg skal ændre ny form, så tager det noget længere tid, fordi så skal den til at slette den gamle form og tage en helt ny form op. Men når vi så længe bare sidder her og ændrer materialer, så går det rigtig hurtigt med at finde de her løsninger. Ellers så arbejder det sådan set kun med, som jeg kan vise jer her, med en kern, kan vi se her. Nej, nu arbejder den. Det er så fordi den bruger Ecotech. Men ellers så Galapagos Grasshopper kan kun køre på en kern, men fordi vi bruger Ecotech over, så bruger vi sådan set to kerner, så er det sådan set ret relevant at have en stor computer. Men så længe hvis vi kun arbejder med Galapagos Grasshopper, så er computeren sådan set irrelevant. Men lad os gå tilbage og se her, hvad vi har fundet ud af. Nu kan vi se, at vi har sådan set har topværdier her, og så har vi mindst på 0. Så bare vi stopper den her. Stop. Og så har vi slideren heroppe af, det vil sige laveste værdi er 0. Hvor har vi den henne? Og så kan vi sådan set reinsætte den her op i vores grasshopper. Det er så slider på 1, og den giver altså vores faktor på 2. Og her kan vi se, hvordan de forskellige værdier de ligger sig. Men fordi, som før sagt, at det er en random, så ligger de her ret tilfældigt. Altså, det er en træer, så kan den lige ved siden af det kan være. Det kan også være en. Det er så også en træer. Men toer. Og så kan vi sige, at den øverste her, den ligger så helt nede i midten. Og de andre, de ligger nok ikke. Det er også tilfældigt spredt. Og den kan vi reinsætte herover i Galab. I Grasshopper, og vi får så vores minimum, og vi har vores facade her, der giver det maksimale dagslysfaktor i vores i det her eksempel. Så det var sådan set bare det, jeg vil vise. Så må vi se, om der kommer mere.